Besøg vores online matematikbog matlet.dk. Her har vi blandt andet samlet hundredvis af de bedste matematikvideoer, lavet udelukkende af erfarne gymnasielærere. Det er helt gratis og kræver heller ingen registrering. Vi vil i denne lektion se, hvordan man beregner arealet af en vilkårlig trekant. Men lad os først starte med at kaste et blik på, hvorledes man beregner arealet af en retvinklet trekant. Herefter vil vi så bestemme arealet af en vilkårlig trekant. Vi starter som sagt med at kigge på, hvorledes man beregner arealet af en retvinklet trekant. Vi starter med at tage udgangspunkt i en firkant, der har fire rette vinkler. Hver ret vinkel er på 90 grader, så en firkants vinkelsum er naturligvis på 360 grader. Husk, at måden, hvorpå man beregner en firkants areal på, er ved at sige højde gange med grundflade. Og her står T for areal. Vi har altså firkantens højde her, og grundfladen har vi naturligvis her. Lad os nu forestille os, at vi deler vores firkant lige op igennem diagonalen. Nu ser vi jo, at firkanten består af to retvinklede trekanter. Nu fjerner vi den ene trekant. Hvad sker der så med arealet? Jamen, siden vi har fjernet halvdelen af firkanten, så må vi altså også have fjernet halvdelen af arealet. Det vil sige med andre ord, at arealet for en retvinklet trekant med højden h og grundfladen g må være halvt så stort som en firkant med tilsvarende dimensioner. Lad os se, hvorledes man beregner arealet for en vilkårlig trekant. Vi har her trekant ABC. Siden trekant ABC ikke er retvinklet, kan vi ikke bare lige sådan uden videre anvende formlen for arealet, som vi fandt før til, en halv gange grundflade gange med højde. Grunden til dette er, at vi ikke kender højden for en trekant, der ikke er retvinklet, så den skal vi først have beregnet. Men hvis vi tegner en linje fra vinkel B og direkte ned til grundlinjen, samt forlænger linjestykket AC, så får vi altså to retvinklede trekanter. Vi har ABD, og vi har altså CBD. Nu er I stand til at finde højden H. For husk nu, at sinus til en vinkel er defineret som modstående katete divideret med hypotenusen. I tilfælde af, at vi kender hypotenusen samt vinkel A, kan vi altså anvende sinus til vinkel A til at finde højden H i trekant ABD. Der gælder altså, at sinus til vinkel A er lige højden H, divideret med hypotenusen. Læg yderligere mærke til, at hypotenusen i trekant ABD er identisk med hypotenusen i trekant ABC. Og derfor kan vi altså erstatte D med C. Da vi altså ønsker at finde højden H, skal vi isolere H i ligningen. Dette gør vi ved at gange med C på begge sider af lighedstegnet. Vi kan herefter se, at C'erne nu går ud på højre siden, og vi har nu fundet vores højde H. Husk, at vi tidligere fandt en retvinklet trekants areal som en halv gange højde gange med grundflade, hvor grundfladen i dette tilfælde er lige siden B i trekant ABC. Højden er heller ikke ukendt længere. Vi indsætter nu sinus til vinkel A gange med C på H's plads. Og hermed har vi altså fundet frem til arealet af trekant ABC, givet hypotenusen, siden B samt vinkel A.